Jeg hedder Katrine. Jeg er studerende på IT-universitetet, og den her blog er min elektroniske portfolio. I undervisningen har vi arbejdet med rigtig mange metoder, der skal hjælpe os til at fremprovokere den kreative proces. En af de metoder, der hjalp mig mest, var hybridskemaet, og det vil jeg lige prøve at forklare jer lidt om her. Hybridskemaet er bygget op af 3 ord, der beskriver mig, 3 ord, der beskriver min blog, 3 tilfældige billeder og 3 ord taget ud af en sammenhæng. Det at kombinere nye ord fik mig til at tænke kreativt og gav mig idéer til designet af min blog. Ideen med min blog er at skabe et fundament, hvorpå jeg kan samle viden, inspiration og personlige refleksioner. Inside you, gathering what you've lost. Ooh, it's a little bit of you in everyone. Can never keep a secret. Jeg håber, I fortsat vil følge mig på min blog, og smid meget gerne en kommentar på, hvad der er godt, men også meget gerne på, hvad jeg kan gøre bedre.